Den strakte krop er udgangspunktet for rigtig meget springgymnastik. Her træner drengene en god kropsholdning og øver med hinanden at holde kroppen strakt helt ud til tæerne. Når de så kan det, så er det tiden at komme op i højden og prøve at falde ned med den strakte krop hele vejen. Modtageren sørger for, at de ikke overroterer, så de falder ned på nakken. Og så til allersidst kan man putte en lille modighedsøvelse ind og se, om de tør falde ned højt fra stadigvæk med fuld spænding i kroppen.